Hej Tyr! Rigtig velkommen til din klaverjant Vicky Starot. Nu blev det oktober måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, så finder vi ud af det. Jeg vil lige starte med at benytte lejligheden til at reklamere for det her tarothygge, som jeg skal til her den 27. oktober i København på Frederiksberg. Der er åben hus for alle, der har lyst til at deltage. Det er gratis, men tag gerne noget kaffe og noget kage med, så vi rigtig kan hygge os. Og her har du altså mulighed for at tage din egne tarotkort med og få lidt vejledning og hjælp til, hvordan du nemmere kan læse de her kort. Det koster ingenting, andet lidt godt humør. Og det vil være super fedt, hvis du kommer udklædt som heks eller noget andet Halloween-agtigt, ligesom mig. Nok om det. Så vil jeg også lige sige, at fordi der hver måned, der er der simpelthen så mange, der skriver til mig, hvad koster det at få en læsning hos mig. Så derfor siger jeg lige nu bredt til alle jer, der kigger med, inden under min side, under fanen ydelser, eller under fanen tjenester, undskyld, der har vi alle mine ydelser, priser og beskrivelser osv. Og hvis der ikke lige er noget af det, der matcher efter dit behov, så finder vi ud af det. Så skriv til mig, hvad dit behov er, så finder vi ud af det. Lad os komme i gang, fordi der sker altså virkelig noget her i oktober måned for tyren. Altså, du har fået justice-kortet, og justice kommer altid, når der er noget juridisk, der skal falde på plads. Måske venter du på at få at vide, om du er førtidspensionist, om den er gået igennem. Måske venter du på, at papirarbejdet på din boligsalg eller boligkøb er faldet på plads. Men uanset hvad, er det ofte juridiske anliggender. Det kan også være i forhold til forældremyndighed, skilsmisse, men der er andet juridisk, der falder på plads. Vi har det negative versus det positive, som simpelthen er op og slås med hinanden. Så det er altså en situation, der tager på din energi. Vi har kvinden her i baggrunden, som snyder ved lige at lure ud af bindet for øjnene. Så du har altså stadigvæk en finger på pulsen, selvom du måske selv mener, at du har mistet overblikket. Justice kommer, når vi har brug for en form for retfærdighed. Så ved, at hvad du end venter på her i oktober måned, så burde det falde på plads i den her måned. Det var meget specifikt, og det gælder kun nogle af jer. Når det så er sagt, så har vi Stavenes konge, og Stavenes konge, han står og kigger på hans landkort. Hvor skal han gå hen i verden? Så du gør dig altså nogle overvejelser omkring, skal du måske lave et karriereskift? Er du det rigtige sted i livet? Måske i stedet for altid at tage de sager eller arbejdsopgaver, som du er vant til, kan det være, at du vælger at lave en 180 graders vending og lave noget helt andet. Men Stavenes konge, han kommer altså med noget forandring til dig. Han har altså blik for dyret, så du føler dig altså stærkt forbundet til dyr her i oktober måned. Vi har skrivebordet, så jeg kan ikke lade være med at sige, at det her det er altså primært omkring arbejde, hvor der igen er noget papirarbejde, der skal justeres, og måske det på tide, at du simpelthen får sadlet om. Når vi har stave i tarotkort, så handler det om at finde vores jordforbindelse igen. Så måske i virkeligheden har du mistet troen på det, du laver på nuværende tidspunkt. Måske du har mistet gnisten. Og den hjælper kongen der med at finde frem igen. Stavenes i øvrigt,
Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Stavenes konge og stavenes dronning, det er et par. Så for nogle af jer, der vil I simpelthen danne et par med en stærk kvinde eller en stærk mand. Når det så er sagt, så har vi altså stavenes dronning. Og stavenes dronning, hun er altså enorm viljestærk. Hun er mindset på en specifik opgave, der skal løses. Og hun lader sig altså ikke bare kue af folk i jakkesæt, eller hvad hedder det, af dronningen, skulle jeg til at sige. Hun går efter hendes mavefornemmelse, og hun går efter det, der føles rigtigt for hende. Hun har virkelig forbindelse til jorden, og så derfor er det heller ikke sådan en eller anden flyvsk idé, hun får. Hun har altså overvejet det her vældig noget, inden hun tager den her beslutning. Den røde farve på hendes kjole indikerer egentlig bare, at hun er målsat, og hun er passioneret for det, som hun har sat sig i sit mål. Vi har katten, som endda kommer med blomster til, hvad hedder det, dronningen, så måske endda du har nogen, der tilbyder dig lidt her i oktober måned, og det er da ikke helt dårligt. 8 mønter handler om hårdt arbejde, så jeg kan sige, at det primært kommer til at handle om arbejde for dig, kære tyr, her i oktober måned. Du knokler i den grad for at få tingene til at lykkes, og du er virkelig... Du er virkelig målsat. Du ved godt, hvad det er, du gerne vil opnå, og du gør også, hvad der skal til for at opnå det, du drømmer om. Vi har heksen, som står og blander den her trylledrik, så måske du snyder lidt, hvor det er muligt, men det gør ikke noget. Man må godt tage en hurtig vej, når man knokler så hårdt, som du gør. Hvad hedder det? Det vil også være fjollet at gå hele vejen uden om åen, når man kan tage broen. Det er jo bare min pointe. Men der kommer altså til at ske nogle forandringer her i oktober måned for tyren. Der kommer, og i den grad på arbejdsfløjen, 8 handler altså om hårdt arbejde. Men når man knokler hårdt, og når man arbejder for sagen, og der er andre, der tror på en, ud over en selv, så er det sjove begynder at ske. Og jeg har altså lyst til at sige, at tingene kommer altså til at tage en regning for dig. Fordi du har altså 6 svær. Og 6 svær handler altså om en flytning. Og en flytning er ikke nødvendigvis en fysisk flytning. Det kan altså godt være en mental flytning. Og apropos det her med, at jeg startede med at sige, at kongen han kommer altså og gør dig bevidst om den her forandring. Hvad er det, der skal ske? Er du overhovedet på den rigtige arbejdsplads? 6 svær fortæller dig, at du rykker dig, så det skal ikke undre mig, at du simpelthen finder noget andet arbejde, end der, hvor du er på nuværende tidspunkt, eller gør nogle ting anderledes, driver din virksomhed anderledes, end du har gjort før, maler, renser tavlen ren og starter forfra, eller griber din metode an på en helt anden måde. Det er der, vi har de 6 svær. 10 mønter fortæller, at den her plan, den dur, det fungerer virkelig. 10 mønter kommer med harmoni, vi har hele familien, der er samlet, så udover at det hårde arbejde, det betaler sig. Det betaler sig økonomisk, det betaler sig samfundsmæssigt, det betaler sig familiemæssigt, det kan slet ikke betale sig at lade være. Så det er bare at blive ved med det hårde arbejde, fordi der er altså virkelig en gulerod for enden af tunnelen, skulle jeg til at sige. Så der kommer altså en ekstra bonus til dig her i oktober, og måske den ikke kommer i oktober, fordi i oktober måned, det er der, du virkelig... knokler for at komme i mål, men du får altså en gulerod inden året er omme med det hårde arbejde, som du har brugt, som du virkelig har knoklet for at komme dertil, hvor du er på nuværende tidspunkt. Så har du fået farvel to the moon, og det handler om, at du befinder dig i den her cyklus, og den her cyklus, den er altså ved at være over. Månen handler jo ikke om at stole på vores intuition, og din intuition er særlig stærk
i den her periode. Vi har jo ikke de seks svær, og du har en super stærk intuition. Brug den, mærk den, gå efter det. The Mirror handler om, at du skal kigge ind af, mærk efter, hvad er det, du føler. Hvis du bliver ked af det, hvorfor er det så, du bliver ked af det? Hvad er det, der gør ved den her situation, at du bliver ked af det? Kan du måske ændre din mindset omkring dine tanker omkring den her situation? Men The Mirror handler simpelthen om din refleksion og kig ind af og mærk efter. Yearning handler om det her med, at vi alle sammen længtes efter kærlighed, efter følelser. Der er jo den grad virkelig store følelser på spil her. Det her med at være bange for, at noget er ved at nå til sin afslutning. Så for nogen handler den her flytning simpelthen om et brud og den her længsel efter at få et forhold til at fungere. Sisterhood, det handler om, det giver jo næsten sig selv, om det her søsterskab. Men når jeg siger søsterskab, så er det lige så meget venskaber. Lyt til dine venskaber. Lyt til hvad dine venner har at sige, og hvad de har at informere dig om. For de vil altså hjælpe dig i hele den her proces. For det kan altså godt være lidt hårdt, fordi det er hårdt arbejde, når vi har 8 mønter. Men husk, det betaler sig. Soulmate relationship. Der er altså virkelig nogen, der har DNA'et i blodet, og som har mødt deres sjælepartner. Og det hjælper der altså også igennem her i oktober måned. Husk at forblive positiv. Tænk positive tanker. Universet hjælper dig igennem hele den her fase. Spørgsmålet er bare, om du er villig til at tage imod den hjælp, som du får udefra. Healing heart. Universet hjælper dig altså også med at blive helet, apropos den her yawning. Det er virkelig til dig, at du bliver helet, altså, og du bliver hjulpet igennem den her fase. Og så er der altså en beslutning, at du skal træffe. Så mærk efter, handler det om den her beslutning, er det et jobskifte, eller handler det om du befinder dig det rigtige sted, skal du måske flytte, skal du ud og rejse. Mærk efter. Og så har jeg trukket en krystal til dig, og det er åbenbart i den her måned, at I alle sammen skal have flere, fordi der falder altså 2 ud. Og du, den første, du har fået, det er en peridot. Livslektioner. Du kan slippe fri af tilbagevendende negative mønstre ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Ja, og så har du fået en rubelit. Passion og formål. Din entusiasme giver dig energi og motivation til at arbejde med meningsfulde projekter, som står dit hjerte nær. Apropos det hårde arbejde. Så ja, det lyder spændende, kære tyer. Jeg ønsker dig alt muligt. Held og lykke. Tusind tak, fordi du følger med på den her side. Tak for alle dine fantastiske kommentarer. Jeg bliver glad for hver eneste af dem. Jeg sætter virkelig pris på det, også selvom at jeg ikke får svaret på dem alle sammen. Så tusind tak for dig. Smid en kommentar, hvis du har lyst. Del eller like mit opslag. Det er helt op til dig. Og ellers så ses vi i november måned til endnu en læsning. Tak for dig. Hej!